Nej, okay. Stop. Så Bor du herinde i nummer 21? Ja. Så må du være herinde, Andersen. Lars Klintgaard, Lokalkredit. Har du tid til, at vi trækker ind på et øjeblik? Nej. Jeg mener, jeg tror, det er bedre, at vi lige bliver her. Ja. Ja. Sagen er jo den, at vi gentagne gange har anmodet om et møde med jer med hensyn til deres finansielle situation. Og da I ikke giver lyd fra jer, så er vi jo nødt til at komme til jer. Ja. Kan vi lige gå herind? Ja, selvfølgelig. Som jeg var ved at sige, så ser vi os nødsaget til at opsøge jer på grund af jeres manglende indbetalinger. Nå. Det går jo ud fra, er en fejl? Ja, selvfølgelig. Ja, godt. Jamen, så ser vi frem til at modtage jeres indbetaling i morgen. Ja, det er klart. Det er rigtig godt, Lasse. Godt, Lars. Ja. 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 Vi bliver nødt til jeres fine hus fra jer. Nej, det er ikke klart. Hej, godt. Hej. Hej, Hanne. Hej, skat. Hej, min skat. Har du haft en god dag i skolen? Godt. Hvad sagde han? Hanne, hvad skete? Skal vi ikke snakke om det senere? Vi bliver nødt til at snakke om det nu. Det er ikke køkkensnak. Hanne. De tager huset, hvis vi ikke indbetaler pengene i morgen. Hvis de tager det hus, Karsten, så... Vi bliver nødt til at tage Simon ud af skolen, og så skal vi flytte, og så kommer han på kommunalskole. Og... Vi har ikke fortjent det her. Vi bliver nødt til at sælge bilen. Det kan vi da ikke. Det kan folk da se. Så må vi sælge maleriet. Så, nu er den der igen. Hurtigt, inden hun kommer for tæt på. Simon? Vi skal snart spise. Jeg plejer at køre nu. Ja.
Kom herind. Hej. Else, hun står lige og fortæller mig, at Stine og Henrik er gået fra hinanden. Nå, du har måske slet ikke gjort det. Nej, det er godt nok noget af en skandale. Mm. Henrik, han er åbenbart gået fuldstændig ned med sit IT-firma. Og nu er Stine gået fra. Lige pludselig en dag, så kommer hun bare ikke hjem længere. Nå, og Marie, hun er blevet sendt i midlertidig familiepleje. Ja, så er det i hvert fald slut med at gå på Sankt Bernard. Men ikke nok med det. Nu flytter de også til Bogense. Kan I forestille jer det? Bogense alle steder? Nej, nu er det jo ikke alle, der har råd til at leve på den måde, vi har. Se nu for eksempel lille muffer her. Hun har været meget dyr. Ja, som jeg også lige stod og fortalte Else, så overvejer vi at rejse til Schweiz i ferien. Ja, Schweiz. Mm. Det lyder også dejligt. Vi har faktisk tænkt på Bahamas i år. Nå? Ja. Altså, Muffa har jo en helt ren stamtavle. Ja, vi havde faktisk også overvejet Hawaii. Nå, det lyder også dejligt. Mm. Ja, hvis det altså ikke var, fordi det forurener så meget at flyve så langt. Du er sådan en sød lille hund. Ja, du er min lille Muffa. Ja, nu rejser vi jo på første klasse, så det forurener jo ikke så meget. Men du er sådan en sød lille Muffa. Og det er det, du er så sød. Hej, min skat. Hej, puller. Ja, vi overvejer at købe en ny fladskærm til Andreas. Nå, hvad for et? Et 45-tommer BO, den nye linje. Ja. Ja, vi har jo lige købt deres 60-tommers til Simon. Nå, nej, hvor dejligt. Ja, så kunne vi måske lige komme ind og se den. Ved du hvad, det er faktisk ikke så godt i dag. Vi har bare været i tvivl. Det tager kun 2 minutter. Jeg har 10 hundevalpe. Jeg har 20. Så. Nå, vi smutter ind. Ja, ellers han kommer også hjem lige om lidt. Smut du bare ind og leg, skat. Og så fandt du en køber? Ja. Men jeg fik ikke nok. Manglede stadig halvdelen. Hvad fanden skal vi gøre?
Anne, Karsten, har I set muffer? Hej, Else. Hvordan er det, her ser ud? Ja.